Hej, jeg hedder Hanna, og jeg kører et lille center, der hedder Den Grønne Dal på Godthåbsvej. Vi har et lille behandlerfællesskab, hvor at der er forskellige psykologer. Der er nogle psykologer, der er psykoterapeuter, særligt inden for ID-psykoterapien, og en seksolog og kinesiolog, og så er der nogle massører og to body estet behandlere. Så vi har et sådan alsidigt behandlerfællesskab. Og derudover om aftenen, så er der mindfulness-hold, meditationshold, en selvudviklingsgruppe, gratis healing og en studiegruppe. Så der foregår alle mulige forskellige ting i Den Grønne Dal. Og per 1. november, så bliver vores dejligste behandlerlokale frit. Og der har vi en ID-terapeut, Sanne Luna, som skal leje sig ind, og hun kunne godt bruge nogle flere og dele lokalet sammen med. Så derfor laver jeg den her video. Det er et virkelig skønt lokale med grøn udsigt, der er meget stille. Selvom at Den Grønne Dal ligger ud til Godthåbsvej, så ligger det bagtil, så man har både reklamering ud mod gaden, hvor alle behandlere får mulighed for at hænge en reklame op, og hænge visitkort op også i døren. Og samtidig så er lokalet tilbagetrukket. Det er så sådan, at vi har tænkt en løsning, der hedder, at man betaler 1.500 kroner om måneden, og kan bruge lokalet alle ugens 7 dage, hvor at der så er nogle stykker en 3. Alt efter hvilken løsning vi finder, så er det nogle få stykker, som så deler lokalet, og sagtens kan få tid til dem, man har brug for. Og hvis det så er med tiden, at man har for mange klienter, så finder man ud af kun at være 2 eller noget i den dur. Hvis du ikke synes, at 1.500 er det, du kan betale, og at du ikke har brug for så mange timer om ugen, så er vi lidt åbne over for muligheden af, at man betaler 800 kroner om måneden, og så kan bruge lokalet 14 timer om måneden. 14 eller 16 timer, så det bliver cirka en 50'er per time. Det er vist noget af det billigste, man lige kan få fingrene i, tror jeg, og det er et rigtig dejligt sted. Jeg kan sige, at man også har mulighed for at leje sig ind i minisalen, hvis man vil lave noget gruppeterapi, eller nogle foredrag, eller nogle særlige forløb eller hold en enkelt dag eller flere dage. Og i minisalen er der også et lille galleri, så der nogle gange er ferniseringer. Og der er meget liv, så man har også mulighed for at finde nogle klienter via dem, der kommer forbi til andre arrangementer. Så er der Grøndal Station lige overfor. Der er bus 2A lige til døren. Det er ikke så langt fra metroen. Og cykelafstand på Godthåbsvej nummer 182. Hvis du er interesseret, eller hvis du kender en, som mangler et sted, så er de velkommen til at ringe til mig på 60 633 699.